Jakob, du får lov at starte. Den første quiz, det er FB's historie. Og spørgsmålet, det lyder, hvilken spiller i den nuværende trup har spillet flest førsteholdskampe for FB? Det har... Det er Jerry eller Hans. Jeg er nødt til at holde på Hans. Dit endelige svar. Jamen, det er HH. Det er forkert. Fuck! Er det Jerry? Det er Jerry med 279. Jeg vidste. 6 mere end HH. Nej, det er barnligt, du. Ja. Det er et barnligt spørgsmål, så. Godt. Kom igen. Så, Emil, så er det din tur. Hvilken spiller i den nuværende trup har så lavet flest mål for Esbjerg? Nuværende trup? Det har... Er der valgmuligheder? Nej. Hva? Nå. Det er uden valgmuligheder. Det er nemt. Det har... Giv mig lige to. Nej. Jo. Nå, 2 minutter. Ja. Flest mål. Jamen det har HH. Det er korrekt. Boom! Ja, så giver jeg mig lettere ind, mand. Godt. 1-0 til Lyng. Glemmer det. Nå, Jakob, din tur. Næste kategori. Husker du kampene? Sidste sæson lavede Emil 2 mål. Mod samme modstander. Hvem var det? Det var OB. Det er korrekt. Der er udlignet 1-1. Det er vigtigt. Ja, det er også nemt spørgsmål. Næste spørgsmål, Emil. Jakob, han har scoret 2 mål i den her sæson indtil videre. Det ene, det faldt i farven, men hvem var den første modstander, han scorede mod? Er det Superliga-mål, vi snakker? Det ved du ikke. Nej, det er det ikke, fordi han scorede mod mod de der kazakker herude. Ja, vi skal have et navn. Vi skal have et navn. Kairat Almaty. Det er korrekt. Boom! 2-1 til Emil. Godt, sidste kategori. Kend din modstander. Jakob, Emil, han har repræsenteret 3 udlandske klubber, men i hvilke 3 lande har Emil spillet? Han har spillet i Frankrig, Belgien og Schweiz. Det er korrekt. 2-2. Så kan du så hive den hjem nu, Emil. Jakob, han har stadigvæk sin landsholdsdebut til gode, men hvor mange gange har han været udtaget? Kæft, mand. Alle kan blive udtaget, jo. Det har han 3, 4... Det har han 4 gange. Det er forkert. Men han burde... Ja, burde være 4 med 5 kampe. Du har udtaget 5 gange. Til 5 kampe. Du har udtaget 5 gange? Ja. Ja, det er udtaget 3 gange, men til 5 kampe. Du må nemt lade, så det tæller ikke. Nej, så er det 6 gange. Godt, så er det, så skal den afgøres. Der står 2-2. Sidste spørgsmål. Assistenttræner Michael Mex, han er en af de mest scorende spillere i Esbjergs historie. Men hvor mange mål har han lavet? Det er han, der kommer til at spørge vinder. Okay, jeg vil godt starte. Ja, du får lov at starte. Nej, du starter. Du er ikke fra yngste, man. Yngste mand starter. Nej. Okay. Jamen, så kommer han jo bare i nærheden af mig, så. I må selv styre, hvem der starter. Yngste mand starter. Jo, bedst ved. Yngste mand starter. Det er bedst. Ind på nu. På nu. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. 1, 2, 3, nu. Boom! Jeg ved det nemlig. Ja, jeg er blank. Ja. Men kan man få at vide, hvor mange år han har spillet her og sådan noget? Nej, det kan man ikke. Jeg er jo ikke. Du må bare svare nu. Jeg er jo ikke fra byen. Det er lige meget. Hvor mange mål har han lavet, cirka? Det er som at være udlænding i den. Hvor mange mål har han lavet, cirka? 32. Jeg siger, bare for ikke at gøre det alt for svært for Emil, så siger jeg bare 100. Selvom jeg godt ved, at det måske er 150-60 stykker. Det korrekte er 161. Ui. Oh, vi har det vil sige, at Jakob han løber med sejren. Tillykke med sejren, Jakob. Tak for det. Og ja, tak fordi I gad være med. Og held og lykke næste gang, Emil. Og tak for kampen. Det skulle lige have med på TV. Sluk. Tak for kampen. Boom! Programmet blev præsenteret af Oddset.